dobbelt boss kill i denne episode, tror jeg det bliver til. Vi har 153 sekunder tilbage. Ellers så skal vi bare tage en ny portion, ikke? Aløjsa, god gamle Svik her, klar til endnu en omgang Ark Survival Evolved Pugnacia Mod herinde på The Lost Servern. Nemlig bemlig, yes. Og som ting er lige nu, så er det fuldstændig sindssygt, og jeg elsker at sige det. Det er fuldstændig sindssygt. Det er sådan så, at man har ham, der laver det her Pugnacia Mod, han har sat spawn rate op, altså hvor meget dyrene, ligesom hvor mange dyr der kommer, hvor mange dinoer der kommer. Og det har han ikke klaret helt super duper i min verden, fordi der er en milliard million dinoer overalt. De spawner fuldstændig sindssygt. I går der sagde jeg lige til Sirk, at han må godt lave sådan en, hvor han slettede alle dyrene på serveren, for at de så kunne respawne. Så sagde han, det havde han gjort. Og så tænkte jeg bare, okay, og så havde jeg lige været inde i Redwood for at prøve at lave en manuel, slå alle dyr ihjel. Og det kunne jeg slet ikke se, at han har slået alle dyrene ihjel, for de var bare respawnet igen i rå mængder simpelthen. Og det er lidt et problem, fordi at FPS'en er ikke så god. Den er altså ikke så god, og jeg kan ikke gøre så forfærdeligt meget ved det. Det er ikke så slemt lige her, men hvis vi kommer til Redwood, så er det i hvert fald rimelig slemt. Hov, og jeg skal lige have skruet ned for mit headset her. Sådan der, det var lige lidt højt. Huha. Så, men vi skal i gang, venner. Vi skal simpelthen i gang. Og jeg tænkte lidt, at vi skulle afsted på vores mega fede bandit her af en Godzilla. Der kommer bæstet ind. Han skal nok ned og bygge. Vi skal ned og kigge. Jeg var lige ude at flyve lidt, inden jeg startede recording her. Jeg var lige ude at flyve lidt, og for at se, om der var noget spændende, vi skulle tæmme. Og det er der. Jeg håber da i hvert fald, også når vi når frem til det. Der så jeg også, at der var noget heroppe af, som jeg godt kunne tænke mig at slå ihjel. Fordi at jeg slog jo den her trike-boss ihjel sammen med Cirk for et par videoer siden. Og det var mega fedt. Og vi har også aftalt, at når vi på et eller andet tidspunkt lige har tid til at stikke hovederne sammen, og der er sådan en af de her kraken-bosser, så skal vi slå den ihjel sammen. Prøv lige at se, der er en titanosaur. Der er bare sindssygt mange titanosaurer. Normalt er der måske højst, jeg har aldrig set over 3 på et map. Det her, det viser bare lige, hvor voldsom den her dino, den er. Et haps, så er titanosauren nede. Det er næsten fornemt, ikke? Der er bare sindssygt mange dinoer. Pronto. Men det er lidt de her titanosaurer og bosser, at jeg har set. Jeg ved ikke, hvor mange bosser. Nej, det er simpelthen. Jeg håber ikke, at der er nogen af de andre, hvis baser bliver ødelagt eller et eller andet på grund af det her. Fordi det er fuldstændig sindssygt. Og det er meget godt det der med, at der ligesom var nogle flere spawns, altså der var nogle flere dinoer, vi kunne tæmme og sådan noget der. Det er selvfølgelig super nok, men for meget for lidt, ikke også? Det ved I godt. Det vælter bare, der er jo dinoer overalt. Det er helt sindssygt, men vi skal lidt længere frem, for jeg så nemlig, at der var en boss. Og så er der en der haps. Okay, vi sidder lidt fast. Okay, vi hapser lige. Sådan der. Jeg så nemlig, at der var en boss lidt længere fremme. Så jeg tror lige, at jeg leder lige efter ham, og så er jeg tilbage lige om et øjeblik. Okay, jeg er tilbage igen, og vi har Mr. Fister, han går rundt herhenne. Vi kan se den der bar, der er oppe i luften, det fortæller, at der er en boss. Og de der grønne streger oppe i luften over hovedet på en, så er det en boss. Han er ikke aggressiv, medmindre man angriber ham. Men det kunne være meget sjovt lige at se en gang, hvor svær er han. Kan vi tage ham? Hvor er du henne, Mr. Fister? Mr. Fister... Okay, hvis det var det, du havde i dig, ikke? Kom så. Super spyglass her. Okay. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg kan... Jeg er ikke så stor fan. Jeg synes, den er meget upræcis. Den her Super Trank... der er et eller andet derovre. Det må vi nok heller lige kigge på også. Sådan en af de der drage... Godlings. Sådan en skal vi selvfølgelig også have tæmmet. Men det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke lige nu. Farvel med dig. Og sådan der. Masse trikes på her. Sådan der. Nå, men det kort og langt er, vi skal have slået Mr. Fister ihjel. Farvel, Mr. Fister. Forhåbentlig farvel. Prøv lige at se, hvor mange slag han kan tage. Jeg skal lige holde øje med min dino her. Sådan der. Fik vi lige liv på igen. Det er noget med, at han giver skade afhængig af,
af hvor meget liv man har på sin dino, for jeg har sindssygt meget liv. Men prøv lige at se, hvor meget han liv han også har. Prøv at se, hvor mange gange jeg slår på ham. Det er jo helt sindssygt. Kom så. Kom så, Godzilla, du kan klare den. Vi har jo forsøgt på et tidspunkt med den her Mr. Fister der, og der tænker jeg, det turde jeg simpelthen ikke. Jeg turde ikke at fortsætte kampen, sådan der. Han står ligesom indenunder, men det må han gerne. Kom nu, ned med dig. Hold da op, det er en lang kamp det her. Vi slår med 5 millioner slag, han må have afsindig meget liv. Det var det, jeg godt ville have set, inden vi gik ud i kampen. 5 millioner slår i skade, giver den her Giganto. Det er, så vidt jeg ved, er det stadigvæk serverens vildeste dino. Jeg tror selv ikke, Sirk han har fået noget, der er vildere end det her. Hold da op, mand. Det skal altså godt nok have mange slag, den her Mr. Fister her. Åh, ja, kom så. Men prøv at lægge mærke til, jeg har taget den her health portion der op i hjørnet. Jeg har 1,5 minut igen, før den holder op. Og den holder altså liv i min giga. Det er første gang, jeg prøver at bruge den, så det er faktisk meget sjovt at lige at prøve en gang at se. Men han bliver ved med at løbe ind i mig. Jeg gider ikke have ham ind under mig. Den er snart færdig. Det her, det er bare et spørgsmål om tid. Jeg har 75 sekunder til, at jeg ikke har mere health tilbage. Eller regen af mit liv. Regenerering af mit liv. Men det tager vist ikke så lang tid at få Mr. Fister ned. Grunden til, at jeg rigtig gerne vil have Mr. Fister ned, er udover selvfølgelig sjovt at slå bosser ihjel, så er det også et spørgsmål om, at jeg gerne vil have fuld armor i det her Volcanic Armor. Sådan der. Og vi fik noget Elements også. Der var en Titano eller andet. Lad os lige se en gang, om han dropper noget. Den gode bandit hernede. Så ligger han bare der. Og ligger. Der er ikke umiddelbart droppet nogen taske eller noget, vel? Jeg tror, vi har måske nok fået det hele. Lad os se en gang. Godzilla. Du er simpelthen så awesome, Godzilla. Altså, den er virkelig, virkelig fed. Lad os lige prøve at se, om vi selv har fået noget på. Vi har fået sådan en der. Ikke rigtig lige umiddelbart noget på mig. Hvad har vi så på dig? Vi skal nok ned i bunden. Må ikke vi skal ned i bunden? Det vil jeg tro. Vi scroller ned. Jeg har simpelthen så mange ressourcer på dig. Det er helt sindssygt. Vi har fået et eller andet divine noget. Og så har vi fået de her volcanic leggings her. Jeg tror lige, vi tager... Nå, det var nok for den der... Vi slog ihjel den der drage der. Hvad har vi ellers fået? Opstigen af senden. Ikke helt sindssygt vildt med... Og så de her elements, dem skal jeg i hvert fald lige have styr på. Den der skal jeg have styr på. Jeg er ikke helt sindssygt vildt med det her UI, for det er svært at se. Man kan ikke se, hvad kvalitet det er. Der skal man hen og læse. Det er sådan lidt... Men vi har fået volcanic bukser. Det var ikke så tosset. Skal vi se en gang. Hvor har vi bukserne? Dem har vi der. Skal vi lige se på dem en gang. Okay. De her, de giver masser af beskyttelse. Kommer kun fra bosser. Giver ekstra liv og stamina. Regenerering. Og giver også mere torpor. Det er jo mega fedt. Nu skal jeg lige se her en gang, fordi jeg tror, det er min robusthed. Jeg booster lige min robusthed her. Indtil jeg ikke kan det mere. Sådan der. Hov. Sådan der. Nu har jeg efterhånden så meget robusthed, så jeg kan løbe nøgen rundt op i Island uden at fryse. Og du har også fået lidt liv, Godzilla. Hvad skal vi give dig? Vi kan give dig noget mere. Jeg har faktisk begyndt at pumpe noget ilt på den, fordi så tænker jeg, så kan det faktisk blive et badass dyr under vandet også. Fuldstændig sindssygt. Vi kan lige prøve at se en gang. Den er virkelig... Blev vi level 1600? Jeg tror, han blev level 1600. Godt set. Og så er der lige en titanosaur deroppe også. Den hopper vi altså også lige op og hapser. Ja. Nå, men det var lige sådan en Mr. Fister der. Men jeg har set, at der faktisk er et par stykker mere på serveren. Der er en et eller andet sted deroppe omkring, og så er der en længere sydpå, så jeg også en. Sådan der. Så tager vi lige dig. Jeg kan ikke booste den i mere i melee damage. Den er op. Jeg tror, jeg har 2 point tilbage, og det tør jeg ikke at bruge, for hvis jeg nu kommer til at trykke forkert en dag. Det er det der med, at vi må højst give dem 250 point i en stat. Hvis vi giver dem mere, så bliver de nulstillet, og så er de lige til at smide ud. Skal vi fortsætte lidt fremad og se, om der skulle være en Mr. Fister mere? Det kunne være, at vi kunne være heldige at få noget fedt loot. Jeg tror nok, der er en herhenne også.
på den anden side af dem her. Vi kan jo lige prøve at se en gang. Jeg tror godt, vi kan nå det, uden at episoden bliver alt for lang. Så hvis der er en herhenne, som jeg synes mindes noget om, at jeg så, da jeg var ude at flyve, så prøv lige at se, hvor mange dyr der er. Det er helt sindssygt. Vi slår bare ihjel. Og derinde i skoven, ikke også? Derinde, der er det crazy. Der er det fuldstændig crazy. Prøv at se, hvor mange dinoer. Det er jo helt sindssygt. Hvis vi går ind i... Vi kan lige gå ind. Vi prøver lige forsigtigt at gå ind, så håber jeg ikke, at jeg bliver smidt af. Jeg har hørt, der var en, der sagde, at han var blevet smidt af, simpelthen af at gå her ind i Redwood. Det har jeg så ikke prøvet endnu. Men det kan godt være, at de lige bliver en lille... Prøv at se ned på skovbunden. Prøv at se. Prøv at se, der er alle de der dyr, der er der. Det var så Trollons, men der er også de der Archie, eller hvad de hedder, de der fuglelignende noget. Prøv at se der til venstre, nede på jorden. Det lagger, jeg ved det. Jeg ved godt, det lagger helt vildt. Vi er nede på 15 fps lige nu. Sådan der. Jeg skal nok gå ud igen. Vi går ud igen. Det var mega lag, det der. I know. Det er altså ikke min computer. Det er simpelthen serveren, der ikke kan følge med. Og jeg kan gå herfra til evigheden, og så slå alt ihjel, jeg overhovedet kan komme i nærheden af. Det er ikke en meter. Jeg synes, jeg så en. Det kan godt være, det var lidt længere fremme. Det kan godt være, at vi skal lidt længere frem. Så skal vi ikke prøve at sige, at vi tager lige, fordi det kunne være mega fedt at se, om vi kunne få noget mere af det her monster-seje armor der. Jeg kunne godt tænke mig at komme op på fuld. Jeg tror, at måske var det her et eller andet sted. Vi slår i hvert fald alt muligt ihjel her. Nu rydder vi lige lidt ud. Så kan det være, at vi lige kan få FPS'en op på lidt mere. Ja. Jeg synes, der var en mere. Der var også på et tidspunkt, så kunne der kun være en boss på mappet ad gangen. Men det ved jeg, det er i hvert fald også lavet om. Se, der er også en titanosaur derhenne. Det er jo fuldstændig sindssygt. Nu tror jeg, vi er helt nede sydpå snart. Jeg kan ikke huske, om det var så langt. Jeg synes ikke, jeg var helt nede sydpå. Men altså, prøv lige at se. Hvis jeg ikke red rundt på den her... Hov, der gik vi igennem jorden, så det ud til. Hvis jeg nu ikke red på den her, så vil vi altså bare... hurtigt kunne være toast. En blodigel. Sådan der. Går vi lige op og hapser den der. Sådan der. En titanosaur mindre. Og der, så er der en quits der. Den farer lidt forvirret rundt, ser det ud til. Haps. Level 15. Ha! Skrald. Og den titanosaur lige foran os igen. Og en Mr. Fester. Okay. Der er en Mr. Fester mere. Skal vi gøre det, venner? Skal vi give den gas? Vi tager lige, og så bruger vi den her, og så siger vi consume. Sådan der. Så er vi fuldt liv. Og så kører den bare. Sådan der. Haps, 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 haps. Sådan der. Nu får du bare klø, gør du. Det er et lidt større åbent område, det her. Sådan der. Så har vi styr på det. Double boss kill i denne episode, tror jeg, det bliver til. Vi har 153 sekunder tilbage. Ellers så skal vi bare tage en ny portion, ikke? Men det, jeg forstår ikke, hvorfor... Altså, han giver jo de der 9.000 i skade, men på en eller anden måde må han kunne give noget mere skade, for hvis I lader mærke til det, så røg min Gigantor altså rimelig langt ned i liv. Jeg tror, den har 8 millioner eller sådan noget i liv nu. Jeg har også pumpet dens liv lidt. Bare for en sikkerheds skyld. Bare for en sikkerheds skyld. Sådan der. Vi er snart halvvejs, venner. Vi er snart halvvejs. Når vi har taget den her, så er det tilbage til basen. Jeg kunne godt tænke mig, at... fordi der er noget med, at de nogle gange dropper sådan en super trank gun. Og jeg kunne godt måske tænke mig en Pugnacious super gun. Og jeg kunne godt tænke mig at skifte ud. I stedet for at bruge de her super trank darts, så gå over til noget lidt mindre OP. Når vi skal ud og tæmme dinoer. Jeg kan selvfølgelig også bare bruge de helt almindelige Pugnacia. Jeg ved, at Comkeen, han tæmmer kun dyr med Pugnacia darts, og det kan man selvfølgelig også sige, at det er måske også mest fair et eller andet sted. Det burde vi nok have gjort fra starten af. Det er så ikke noget, vi har aftalt, at vi gør på serveren, vi kun bruger den. Det står folk frit for, hvad de vil. Og apropos det der med, det står folk frit for, så jeg lige, at... der var en, der skrev en kommentar til min episode fra i går, hvor jeg navngav min Arden Tavis der, den der mega fede, som jeg valgte at kalde for gulddreng, og så kunne jeg forstå, at det har Cirk også en, der hedder. Og det må Cirk også rigtig gerne have.
Jeg laver altså ikke mine navne om, fordi at der er nogle andre spillere, der har de samme navne på deres dinoer. Og jeg har ikke styr på, hvem der får dyrene først eller ej. Det er muligt, at han tæmmede hans lidt før. Det er også muligt, at han navngav den lidt før. Men jeg holder ikke øje med, jeg ved ikke, hvad Cirks dinoer hedder. Så hvis folk foreslår det samme navn, som der er nogle andre, der bruger, og jeg synes, det er fedt, og jeg ikke lige er klar over det, så bliver mine dyr navngivet, og jeg gider ikke lave det om. Så jeg tror heller ikke, Cirk har noget problem med, at der er to Arnchevisser, der hedder Guldtræ. Jeg tror faktisk også, han er fuldstændig ligeglad. Så I kan lige skal lade være med at skrive, at I kan lige skal lade være med at skrive, at det er der også en anden, der har en dino, der hedder, fordi at det bliver der ikke ændret noget som helst. Fik vi overhovedet ikke noget som helst det, eller hvad? Skal lige se en gang. Jeg synes ikke, der stod en hel masse på min skærm. Okay, vi fik ingenting, eller hvad? Eller ligger der en taske hernede, som jeg ikke lige har fået øje på? Eller er den bugt, eller... Vi tager lige dig. Okay, jeg hopper lige ned på jorden her. Jeg synes ikke, jeg lige kan få øje på nogen tasker. Var det fuldstændig waste? Var der ikke noget? Droppede han ikke noget? Har vi stået og slået en boss ihjel til ingen verdens nyt? Ah! Det vil være pænt træls, hvis vi har det. Altså, helt seriøst. Men jeg har det ikke heller på mig selv, jo, vel? Nej, der har jeg stadigvæk kun det der fra før. Øv. Så meget kamp for så lidt skyld. Nej, den har ikke noget, vel? Jeg tjekker lige en gang til for at være sikker på, at det ikke bare er mig, der har noget galt. Der er i hvert fald noget... Det her, det er primer. Det er meget godt lige at have. Det skal vi lige have styr på også. Nej, der er ikke noget. Der er ikke noget. Han droppede ingenting. Mega skuffelse, venner. Mega skuffelse. Jeg havde slet håbet, at vi kunne få et eller andet fedt for ham her også. Ja, det er fint. Kom du bare. Haps. Det var nok rimelig dumt, det der. Der er ikke noget. Nå, jamen, det er der ikke så meget at gøre ved. Men ved I hvad? Nu tror jeg bare, at Godzilla og jeg, vi træsker tilbage. Åh, der var lige nogle piratfisk der. Prøv lige at se. Nu spiser vi lige haps. Sabeltandslaks var der. Sådan der. Jeg skal tilbage med Godzilla, og så ses vi hjemme i basen lige om et øjeblik. Og jeg er tilbage igen. Ja, yeah. Prøv lige at se de der bukser der. De ser så mega sindssyge ud. Og jeg glæder mig til at få resten. Jeg ved faktisk ikke. Jeg tror måske, vi rent faktisk har blueprint på handskerne også. Det kan godt være, at jeg bare får craftet nogen. Fordi Magnus han har været ude og slå en hel del af de der Mr. Fister ihjel på et tidspunkt. Så det er ikke utænkeligt, at vi har det. Jeg mener, han har tre dele til sættet. Men jeg er ikke sikker. Og jeg sagde godt nok, at jeg ville ikke bruge noget af det, før jeg ligesom havde tingene selv. Og det mener jeg sådan set også, men nu må vi lige se. Det kommer an på, om jeg har tid til at drøne rundt og nakke alle de der bosser. Det tager alligevel noget tid. Men jeg tænker, vi skal lige hen og se, hvad jeg lagde mærke til, at der er kommet en bygning mere. Hvad er det her, Svend? Er det en... Sådan en vandmølle. Nej, hvor er den fed. Og dørene går automatisk op i det her måtte. Det kan jeg også virkelig godt lide. Hvad er det her an? Okay, det ligner bare noget fængsel noget. Endnu. Jeg tror heller ikke, han er færdig med det. Jeg synes, han snakkede noget om, at vi skulle have sådan et eller andet spa-område, ligesom sådan en romersk bad eller noget af den stil der. Jeg ved ikke, om han har opgivet det, eller om det kommer her på et eller andet tidspunkt. Det ser mega fedt ud. Ej, og vi har stadigvæk slimet grønne spino, eller hvad det var, den hedder. Den drøner bare rundt hernede. Den er mega glad for at være hernede. Den slår bare alt ihjel. Det er super fedt. Hvad der ikke er helt så super fedt, det er det der med, at jeg løber sindssygt stærkt med de her støvler på, fordi jeg havde boostet min movement speed også. Så det er sådan en lille bit smule nogle gange et problem. Nå ja. Tænktang? Nå, har du fået givet den navn, Magnus? Det var godt. Det var godt, Magnus, han har fået givet den navn. Okay, hvor har vi fugl henne? Guldfugl, og du holder derhen. Okay, det er der, jeg smitter. For nu skal vi altså lige på tur. Skal vi lige se en gang. Kan vi lade, når vi er i luften? Nej, det kan vi ikke. Jeg kan bedst lide, at vi ligesom har ladet geværerne, inden vi tager afsted. Jeg har set et dyr, som jeg tænker, at det skal vi ud og prøve at tæmme. Sådan der. Det kunne være, at vi skal prøve med den her gang. Ja. Det er ikke så langt fra basen, så lad os bare komme afsted. Det er nemlig faktisk lige herovre på den side. En flot hvid spino. Den er godt nok fed, hva'? Nå, det altså... Jeg synes, der er nogle af de her dyr her, der er farvet, som jeg synes, de er altså virkelig flotte. Men lad os nu se en gang. Og vi skal lidt længere frem. Vi skal ned i ravinen her. Og så skal vi lige se.
Er den der? Jeg tror, det er den, der går der. Yes, det er den, der går der. Den er her stadigvæk. Okay, lad os lige prøve at se en gang. En Primal Trike 820. Det havde jeg så ikke lige set. Jeg har bare set, der var en trike. Jeg har ikke været inde og tjekke den. Åh, den er da for sindssyg. Men jeg ved ikke lige. Skal vi prøve at se, hvor meget der skal til? Hvis vi bruger... Okay, du bliver bare stående deroppe. Gulddreng, du bliver bare stående deroppe. Nu bliver vi nødt til at gøre det her. Okay, for nu er vi ligesom hoppet ned. Det her, det kan godt gå hen og ende rigtig galt. Jeg tror lige, at vi smider sådan en der. Sådan der. Så kan vi lige komme tilbage i lynhøje hurtigt hertil. Det har jeg fundet ud af. Det kan nogle gange være en rigtig god idé. Vi har... Okay. Åh, der slap der af. Hvad sker der lige der? Okay. Den er lidt vildere, end jeg lige har regnet med. Hvor blev den af? Kom så ned med dig, du. Der skyder med kanonkugler. Hvor er det sindssygt. Okay, den rammer så ikke så godt, eller hvad? Hvor mange skal man bruge dem her? Pugnasia darts her, for at få sådan en ned der. Lad os lige prøve at se, hvordan ser det ud med torpåren på den. Der er langt i vej igen. Men hvorfor angriber den ikke, som en plejer sådan en trike bass der? Det forstår jeg ikke helt. Okay, han har allerede mistet akro. Det virker lidt buggy. Det kan være, at... Kom så ned med dig. Og jeg rammer overhovedet ikke. Sådan der. Åh, nej. Katastrofe. Hvor blev det af? Okay, de her darts, de... Ups! Slap af. Gud, man kan skyde med dem, når det er, vi har tæmmet den. Whoopty! Okay, hvor blev du nu af? Du skal ikke lave unåder med mig her, du. Sådan der. Den skal da godt nok have mange af de her darts, synes jeg. For at gå ned, hva'? Gå nu ned med dig. Vil du ikke være sød at gå ned? Sådan. Du er fyldt op med de her pugnesia-pile der. Jeg tror, vi står meget godt. Det ser ikke ud, som om den kan ramme os lige her. Til gengæld kan vi godt ramme den. Okay. Nogle få endnu. Så tror jeg, vi er der. Kom så. Det er noget med, at de giver sådan en procentdel af torpor, af dyr og samlet torpor, så de bliver bare ved... Altså, jeg forstår ikke, at det ser ikke ud, som om den rammer mig. Sådan der. Kom nu. Jeg forstår ikke, at den ikke rammer mig. Sådan der. It's going down. Kom så, gulddreng. Gulddreng. Som er en pige. Yes. Okay. Og unfollow. Sådan der. Kan vi komme op? Det kunne vi. Sådan der. De her primal dyr, de skal have noget specielt mad at spise. De skal ikke bare have almindelig mad. De skal have sådan noget her. Sådan noget golden kibble. Yes, vi fik den. Fedt. En mega primal trike. Hvor er det fedt. Sådan der. Vi skal lige have dig over. Skal vi sige consume. Som om vi skulle spise den. Okay. Okay, nu tager vi den lige op, og så tager vi... Okay, kan vi ikke det? Eller har vi noget på skulderen? Eller er det fordi, vi løber rundt nu med... Sådan der. Gider du lige... Det er ikke dig, der skulle samles op. Sådan der. Prøv lige at se en gang. Ej, hvor er den fed! Hvor er den fed! Med små kanontårn. Ej, lad os komme tilbage til basen med den her, og lad os få en sadel på, og lad os prøve at se, hvad den kan. Så vi ses lige om et øjeblik. Så er vi tilbage i basen. Ej, hvor er den nuttet. Hvad skal den hedde? Jeg håber virkelig, at man kan skyde med de der kanoner, når det er. Lad os lige prøve at se en gang. Vi smider dig lige ned en gang. Jeg skal ikke med ind i dig. Nej, det skal jeg ikke. 1230, det er sindssygt. Hvad har du så stats? Skal vi se en gang. 357.000 liv. Små 8.000 i melee damage.
Hvad siger vi til vægten? 62.000. Rimelig bevægelseshastighed 435. Jeg ved ikke, om det er godt eller skidt. Vi skal have en sadel på dig, Marker. De ser mega godt ud, de her primal sadler her. Og så skal vi altså ud og prøve en gang. Vi skal lige ud og prøve der en gang. Okay, lad os lige prøve at se en gang. Der står en dilo her. Er det sådan 7.000? Og så samler du alt muligt op også. Det er måske ikke så smart. Hvis vi højreklikker, hvad så? Okay, så slår du stadigvæk. Hvad så med C? Åh, man kan skyde kanonkuglerne af. Åh, hvor fedt. Fedt. Lad os lige prøve at gå ned og se, om vi kan nakke. Om vi kan nakke den her dilo her. Ja, det virker ikke som om, de rammer særlig godt. Okay, de rammer overhovedet ikke særlig godt. Er der nogen? Kan vi noget andet? Har du nogen andre? Nej. Okay. Så venstre og højre. Hvad siger du? Venstre. Og så hopper du op på bagbenene. Okay. Og højre muskelknap, så gør den sådan der. Så venstre muskelknap, så på bagbenene. Og se. Åh, det var lige før, vi ramte den der Pteranodon derud. Åh, hvor er den dog cute, den her. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal give dig. Hvad skal vi give dig? Noget mere, en lille smule mere movement speed, måske. Og så noget mere melee damage. Åh, det gav rimelig meget melee damage der. Skal have lidt mere fart under sutterne her på dig, du. Lad os lige komme ud og se, om vi kan finde et eller andet. Jeg kunne godt tænke mig at prøve at se at ramme et eller andet med den her kanonkugle der. Ej, grip, det gider jeg ikke. Jeg gider ikke en fugl, fordi de er mega besværlige at ramme landdinoer. Medmindre man er på sin Godzilla, fordi den hapser alt i en kæmpe stor omkreds. Ja, og så er der sådan en lille bitte dilo der. Ja, nu giver vi 11.000 skade. Det er ikke så tosset, det her. Okay, og vi fik noget mere liv. Hvorfor er der aldrig nogen dinoer, når man skal bruge dem? Nogle større dinoer? Det er nok fordi, at de har været her måske og slå alt ihjel med Godzilla. Det tror jeg. Det kunne godt være, det var derfor. Okay, hvad er det? Det er en parasaur. Lad os prøve at se. Parasaur. Okay, 600. Det var ikke fordi, det var prangende, var? Okay, det er mere for sjov, end det er noget, der er brugbart. Men vi fik da lige prøvet. Og det slog vel ikke engang ihjel. Du må være high level parasaur. Okay, men det kan selvfølgelig være fint, hvis vi er fanget herinde, og vi ikke lige kan komme fri af træ, og så kan vi skyde efter det, der flygter fra os. Vi skal have noget mere fart på dig. Vi skal simpelthen have noget mere fart på. Sådan der. Jeg tror, vi starter med at booste din speed en hel del. Men den er da mega sjov, den her. Primal Trike, yes. Fedt. Lad os komme tilbage til basen med dig, lille ven. Jeg prøvede før også lige at svømme en lille bit tur med min giga der, som jeg har givet alt det her ilt. Så det nærmest bliver en fisk også, og den er, kan i hvert fald holde sig under vandet rimelig lang tid. Længere tid, end jeg kan. Så jeg skal jo have noget hjelm på. Det her Volcanic Armor hjelmen, det gør, at man... bryst. Skjorten, eller hvad man skal sige, til overkroppen. Den gør, at man kan trække vejret under vand. Og hjelmen gør, at man kan se under vand. Så vidt jeg husker. Ja. Sådan der. Lad os lige løbe en tur. Der var også lige sådan en. Haps. Farvel. Okay, jeg tror, jeg skal have... Og hvad med dig? Jeg kan ikke forstå. Okay, tæmmegruppe. Okay, jeg skal ikke tæmme noget som helst. Okay. Svik. Hvad får vi trykket på? Jeg synes... Okay, du rammer virkelig skidt. Hvad med sådan en? Kan vi slå den ihjel nemt? Det kunne vi godt. Sådan der. Jeg synes, vi skal slutte af hernede. Okay, vi skal slutte af bag ved dig, okay. Primal Spinosaur der. Jeg skal have snakket med Magnus, så skal jeg rydde op her. Jeg synes, vi skal slutte af hernede ved siden af det her nye lille hus, som der er blevet bygget. Yes. Sådan der. Det blev en meget fed episode. Vi fik slået et par bosser ihjel, et par misterfester. Ham, der laver Pugnesia-modder, han kalder sig selv for misterfester i øvrigt. Så det skal nok forestille at være ham. Vi fik også et par mega fede nye bukser. Og så fik vi tæmmet os en Primal Trike. Kanon Trike. Hvor en syg. Det ser bare for syg ud med det der. Og den skal selvfølgelig have et navn, venner. Så I må meget gerne komme med gode idéer og forslag til, hvad vi skal kalde vores Primal Trike med det her mega fed kanon. Hvad skal vi se? Det er en han. Så fik jeg lige den bonus info med også. Der skal ikke hedde gulddreng, det kan jeg godt afsløre. Men tusind tak, fordi du har set med. Tryk på like-knappen, hvis du kunne lide det, og gerne vil se mere på Pugnesia Modded Ark. Og ellers så bare have en sindssygt fed dag, og så ses vi lige pludselig. Hej hej!